Hej, mit navn det er Malte, og jeg er kommet her til en landsholdssamling, og det er min anden. Sidste gang så var jeg juniorreporter, og der udfordrede Christian Eriksen mig i at spille en bordtenniskamp mod ham, og så her er jeg. Hej Malte, er du klar? Ja. Jeg kan se, du har taget trøjen på os. Ja. Jeg husker, jeg engang havde sådan nogle bolde det her. Mm. Nu skal du bare spørge med skruebolde. Dem kan jeg ikke. Jeg kan kun spille med trabat. Ikke alt det der for meget teknik. Ja. Kan din far godt spille? Han er 3 gange Danmarksmester. Det er han? Ja. Så er det ham, du har fået træning af? Ja, han træner mig nu i hvert fald. Så er det, jeg kan da godt se, jeg skal lige op med et spil så. Ja. Vil du have noget at drikke? Jo, tak. Hvad vil du have? Vitamin. Hvad for en? Hvilken smag? Den orange? Er den her? Nej, bare den gule. Den her? Jo, tak. Det er 2 server hver, og vi spiller til 11. Okay, det er i orden. Hvad skal man sige? Skråt, eller er det frit? Nej, det er frit. Det er frit? Ja. Er der sådan noget, man godt må læne sig ind over bordet og sådan noget? Så hvad? Du må ikke have hånden på bordet. Du må ikke have hånden på bordet? Nej. Må jeg gerne læne mig ind over også, når jeg skal save? Ja. Også når jeg skal save? Nej, ikke når du skal save. Der skal der den ude. Der skal jeg være ude på bordet? Ja. Jeg er lidt nervøs for, hvor god han egentlig er. Også nu, når jeg lige har hørt, der er bordtennis i blodet, simpelthen, så det kan være, det er noget, man tager med videre, men jeg er spændt, og jeg håber da, jeg i hvert fald kan få over 5 point. Måske også lidt mere. 1-0, så er vi i gang. Skal nok have et par sæt. Er der æg? Jeg kan simpelthen ikke passe. 9-0. Det er battet. Det er simpelthen battet. Værsgo. Så! Nu kender vi det. Kom her. 11-0. Første sæt. Ja. Jeg tror helt seriøst, der er lidt forskel med battet. Det er alt for professionelt. Der er for meget skrue i det. Malte, hvordan var det at slå Christian Eriksen i bordtennis? Heldigt, første år om det, ikke? Meget heldigt, synes jeg. Ja. Eller synes du ikke? Nej, jeg tror bare, jeg var god. Ja. Ja, det er selvsigt, har nok af i hvert fald. Mhm. Christian, hvad siger du til dagens kamp? Jamen, jeg synes, det er noget andet niveau, end det vi er vant til. Jeg synes, der er meget mere skrue i bolden. Det er nok noget, en batter gør. Ja. At den hopper lidt anderledes, end det plejer, men det er højt niveau, synes jeg.